sveder lidt over at skulle facilitere den her workshop. Så skriver jeg Ph.D. om rekruttering og fastholdelse af arbejdskraft i Grønland og kompetencegabet. Så i den forstand, at jeg står her som facilitator i dag. Men det er ikke mig, som skal tale. Vi har 3 rigtig spændende og erfarne talere, som skal op på scenen her lige om lidt. Og det her emne, uddannelse og arbejdskraft, den har vi jo hørt rigtig meget om allerede i de sidste 2 dage. Vi har hørt, at uddannelsesniveauet i Grønland, den skrider frem. Det bliver bedre og bedre. Og alligevel kommer vi i 2040 stadigvæk have 40% af befolkningen, som kun har en uddannelse, som ikke har en uddannelse ud over folkeskolen. Vi har hørt om løftet af folkeskolen, og vi kommer til at høre meget mere om det her i en af oplæggene her i workshoppen. Vi har hørt om, at der er brug for mere samarbejde mellem erhvervsliv og uddannelse, og vi har hørt om et ønske om øget diversitet på det grønlandske arbejdsmarked. Og så har vi også hørt en del af islandske og færøske erfaringer og modeller, og dem kommer vi også til at høre meget mere om i det her workshop. Igen vil jeg gøre opmærksom på, at vi kommer til at høre 3 oplæg på 3 forskellige sprog. Den første er på dansk, den anden er på engelsk, og den tredje kommer til at være på grønlandsk. Så sørg for, at I har en headset klar til de sprog, I måske ikke mestrer. I forhold til strukturen i det her workshop, jeg er jo selv tysker, så jeg kommer til at styrte meget tysk. Vi kommer til at have præsentationerne en efter den anden. Der kommer ikke til at være spørgsmål lige efter præsentationerne, men vi samler ligesom spørgsmålene til efter det, så vi har god tid til diskussionen, også med hinanden. Så skriv jeres spørgsmål ned, og stil dem, når vi har paneldiskussion, når vi har alle talere op her på scenen. Den første taler, det er Carsten Lybert Clausen fra Grønlands Erhverv. Carsten, han er uddannet jurist og er i dag sekretariatschef i Grønlands Erhverv. Og han kommer til at tale om, kommer til at fortælle os lidt mere om, hvor stor ledighed egentlig er, og hvor meget arbejdskraft Grønland kommer til at bruge for i fremtiden. Så det glæder vi os til. God fornøjelse, Carsten. Ja, jeg vil fortælle lidt om den arbejdsstyrke, vi har her i landet, og så vil jeg fortælle lidt om uddannelsesniveauet og hvordan det har set ud igennem de sidste 10 år, 15 år. Og så vil jeg slutte af med nogle udfordringer, og så sige, hvad er det for nogle udfordringer, jeg ser. Yes. Når det er mig, der skal have den her. Ja. Og som vores minister, Anne Lone Bagger, sagde, så går det jo fremad. Og jeg kan huske, for 15 år siden, der sagde man, 2/3 af arbejdsstyrken var ufaglært, at have et niveau på jeg var ufaglært. Og det var der, man afsatte ekstra midler til projekt kompetenceudvikling af ufaglærte. Og i dag, der er vi så kommet ned på 57%. Så det er så over en 15-årig periode, hvor det er faldet omkring 9%. Så det passer meget godt med den kurve, som Torben B. Andersen han sagde i forhold til folkeskoleniveauet, at det kommer ned på 40% i 40. Ledigheden er lav. Vi har en meget, meget lav ledighed. Det er også blevet nævnt flere gange. Og jeg var lige inde og kigge i 2017, der var ledigheden nede på 1.858, og ud af den ledighed, der var de 1.567, det var nogen, der kun havde folkeskolen som højeste afgangsniveau. Så man kan sige, altså det, at man får en uddannelse, så er man stort set sikkert på beskæftigelse. Så jeg tror ikke, at man skal sådan sidde og lave en hel masse undersøgelser om, hvor man skal uddanne sig hen. Man skal bare tage en uddannelse, og den uddannelse, som man har interesse i, det er det vigtigste for at få en beskæftigelse og for at, være selvforsørgende. Så der er ingen tvivl om, at vi skal satse på uddannelse. Men uddannelse, det kommer ikke lige nu og her jo. Det er et langt sejt træk, og det starter i folkeskolen, som det også blev nævnt tidligere. Så vi står med nogle udfordringer nu og her. Erhvervslivet står og mangler arbejdskraft nu og her, og det kan vi ikke uddanne os ud af. Så vi bliver nødt til at have nogle muligheder for at rekruttere arbejdskraft udefra af. Jeg kommer tilbage til Færøordningen og hvilke udfordringer det kan give os, men den vil jeg vende tilbage til. Men vi skal have nogle lempelige muligheder for at rekruttere. Og som det er nævnt, så er det både i Skandinavien og i hele Europa, der er det svært at få arbejdskraft. Så vi skal have, det er den samme udfordring, som færingerne har. Vi bliver nødt til at
få en lempelig ordning, som dækker stort set hele verden. Vi har nogle udfordringer i forhold til det der med at løfte kompetenceniveauet, fordi der er mange af vores skoler, der har vi ikke kapaciteten. Og det er, kan man sige, forudsætningen for, at vi kan løfte kompetenceniveauet, det er, at vi skal have både skolekapaciteten og kollegekapaciteten. Her i Nuuk har vi oplevet flere hold, der ikke kommer i gang, og nogen, der er i gang med en uddannelse, der får udsat deres uddannelse på grund af, at de ikke kan få kollegekapacitet eller få kollegeværelsen. Det er en kæmpe udfordring. Og det er ikke kun i Nuuk, skal jeg sige, men der er i Nuuk også. Og der synes jeg, at vi mangler nogle kvalitative undersøgelser af det. Vi hører jo på Bygge- og Anlægsskolen, der er 250, der søger, og der er 50-60 stykker, der kommer i gang. Samtidig med, så har Bygge- og Anlægsskolen en skolepraktikordning deroppe, hvor der går 3 elever. Og hvorfor fylder de ikke dem op, hvis der er så mange ledige eller ansøgere, der gerne vil ind på uddannelserne? Så der mener jeg, at vi mangler en undersøgelse. I stedet for, at det blev et sandt udsagn, at der er mangel på praktikpladser. Det tror jeg også, der er på nogle områder. Men jeg tror ikke, det gælder på alle områder. Vi hører fra virksomhederne, at vi kan ikke få håndværkerlærlinger rundt omkring, hverken i Ilulissat eller i Nuuk. Så jeg mener, man bør gå ind og lave en kvalitativ undersøgelse af, hvad er det, der er udfordringen ved det her. Og det mener jeg, man skal gøre, inden man begynder at sætte en hel masse lovgivningstiltag i gang. Jeg har været inde på det der med administrative besværlige regler for rekruttering. Det kommer jeg også tilbage til. Så hvis vi ser på dem, der fuldfører en uddannelse. Og der kan man se, det var i 2005-2006, der startede den ekstraordinære uddannelsesindsats. Og det har jo så haft det har i hvert fald haft en positiv effekt på, at der er kommet flere og flere igennem en uddannelse. Vi har jo fordoblet uddannelsesfrekvensen på de grundlæggende uddannelser fra 2005 til 2016. Det vi ikke kan se her, det er, at vi har en dobbelt ungdomsårgang i 2012. Og hvordan den har påvirket det her tal her, det tør jeg ikke sige. Men vi lukkede 2 10. klasser ud et år, så det har haft en indflydelse. Om det er det, der betyder, at den så falder igen fra 16 eller 17 og 18 her, det kunne da godt være jo. Det kan også være det, fordi at vi simpelthen bare, har en nedgang i dem, der fuldfører en uddannelse. Så det kunne man jo prøve at gå ind og få undersøgt, hvad det er, der er årsagen til det her. Men det er i hvert fald, det er jo ikke så godt, at vi har en nedgang. Altså en ungdomsårgang, den er jo på omkring 800-820, tror jeg. Og vi har et stort efterslæb på folk, der ikke har fået en uddannelse. Så man kan sige, at vi skulle jo gerne ligge højere for ikke at få flere ud, der kommer ud uden at have en kompetencegivende uddannelse. Og den der mangel på kvalificeret arbejdskraft, det har nogle ret store konsekvenser. Grønlands Erhverv lavede en undersøgelse blandt vores medlemmer i november 18, hvor vores medlemmer de sagde, at de manglede 1000. Okay. At de manglede 1000, både faglærte og ufaglærte. Vi har ikke et eksakt tal på, hvor mange medarbejdere vi har i vores virksomheder, men vi regner med, at der er omkring 7.000 medarbejdere i vores virksomheder. Og det vil jo så sige, at vi mangler faktisk 12,5% af den arbejdsstyrke, som vi kunne bruge, som kunne være med til at producere. Og så ved jeg så ikke, så kunne man så påstå, at hvis man havde de 12,5%, så kunne man skabe en vækst på 12,5%, hvis de producerer det samme som de andre, der er i virksomhederne jo. Det kan godt være, det er lidt et postulat, men altså, der vil i hvert fald ske en vækst, hvis vi har den nødvendige arbejdskraft. Og vi kan jo se det, jeg har hørt det fra selvstyret af, der er jo flere projekter, man ikke får sat i gang. Blok 1 har været udbudt til nedrivning 2 gange. Første gang kom der ikke nogen bud, en anden gang der kom der et elektrikerbud. Det får vi ikke blok 1 nedrivet af. Så der er mange opgaver, der ikke kommer i gang, og det er simpelthen mangel på arbejdskraft, at der gør det her. En af de positive ting, vi kan se, det er jo, at de beskæftigede, den har været stigende, og det betyder, at vi kan også se, at ledigheden har været faldende, så det hænger fint sammen.
Men det vi også kan se her, det er jo, at folk beskæftiget, at der kommer født og opvokset i Grønland, har været stigende fra 11 til 17. Importen fra Danmark har været faldende, om det så er konjunktur, eller hvad der er årsagen til det, det kunne man forestille sig, at det er konjunkturerne. Der er høj beskæftigelse i Danmark, så er det svært at rekruttere. Så den har været faldende. Og så er der en lille stigning i øvrige. Det er sandsynligvis asiater, går jeg ud fra. Men samlet set, så kan man så sige, at den procentvis, at der har været stigende, eller der er født i Grønland, har været stigende fra 85 til 87%. Så det er jo godt. Nogle af de udfordringer, der kan være ved Færøordningen, det kan være, at, som jeg nævnte tidligere, så den arbejdsløshed, vi har, den er ufaglært. Og det vil så sige, hvis vi kunne have en procentsats, som der hedder 3,5%, så vil vi aldrig kunne få lov til at rekruttere arbejdskraft udefra af på de ufaglærte. For hvis vi ser på det, som vi har i dag, så ligger arbejdsløsheden på omkring 6-7%, men det er ufaglærte. Så derfor så skal vi bruge nogle andre termer for at kan bruge Færøordningen, altså nogle andre målepinde, for at så sige, hvornår må vi have lov til at rekruttere. For vi står og mangler arbejdskraft, også på det ufaglærte område. Specielt inden for serviceområdet og hotel- og restaurationsbranchen. Og vi arbejder jo alle sammen på at få et mere selvbærende Grønland. Forudsætningen for, at vi kan være mere selvbærende eller økonomisk selvstændige, det kræver, at vi skal have en arbejdsstyrke, som der er behov for. Have den arbejdsstyrke, der er behov for. Manglen på arbejdskraften, den hæmmer væksten, og den hæmmer vejen mod et økonomisk selvbærende Grønland. Og det er ingen tvivl om, at vi alle sammen er enige om, eller i hvert fald Grønlands Erhverv er enige om, at det er uddannelse, vi skal satse på den lange bane. Men vi skal nu og her, der skal vi ud og have mulighed for at rekruttere, og vi skal have nogle lempelige ordninger. Det er i hvert fald en nødvendighed for at skabe noget vækst i det private erhvervsliv. Tak. Tak for det, Carsten. Det var kort og præcis. Det næste oplæg, der har vi fået en gæst fra Island, Anja Wojtinska fra Havskolen Islands. Det er universitetet i Reykjavik. Og Anna kommer til at tale om os omkring udfrakommende arbejdskraft. Carsten sluttede så pænt med at sige, at vi har faktisk brug for mere udfrakommende arbejdskraft her i Grønland. Det siger arbejdsgiverne i hvert fald. Så nu skal vi høre nogle af de islandske erfaringer, de har gjort med udfrakommende arbejdskraft. Anna har især beskæftiget sig med polsk emigration, så det kommer hun til at have en lille fokus på. Men hun vil også se det overordnede billede. This one is for you. And the floor is yours. Thank you. I would like to start from thanking the organizers, especially Verena, for giving me the chance to be on this conference and listen to those very interesting presentations. I really learn a lot. The issue of the labor migration to Iceland has been already brought up on the panel yesterday, and you could hear from the Minister Þórdís Kolbrún Gylfadóttir that the fast development of tourism industry in Iceland could only be sustained with the help of foreign workers. It has been already underlined by several social scientists that the labor migration has always been an integral part of economic development in receiving states and has been necessary to sustain growth. Industrialization and fast economic expansion absorb the active labor force, native labor force, creating demand for foreign workers. However, the current labor migration is often driven by employers' need to minimize labor costs, which usually intertwines with stereotypical ideas about the migrant workers as hardworking, obedient, and flexible. It is also related to the growing polarization between good and lousy jobs in the service-dominated labor market. It has also been very
diversified phenomena involving skilled labor mobility on the one hand and migration of low-skilled and low-paid workers on the other. The different regimes of mobility create hierarchies of migrant workers from those most vulnerable to those very privileged. Development of labor migration to Iceland is a good example to illustrate these processes. I will be mostly focusing on Polish migrants as this is the main field of study, but being the largest migrant community in Iceland, it will sort of represent the migration in general. When asked yesterday, Minister Þórdís Kolbrún reassured that everything is going very well with the migrant workers in Iceland. Though I partly agree with her, as migrants indeed greatly contribute to the growth of the economy and are integrated to the labor market, I would like to point also to some challenges that this extensive inflow of migrants has posed to the society. And I'm not bringing it not to argue against foreign labor, being one myself, but rather because it is important to consider those challenges. Migration to Iceland is a relatively new phenomenon and is very much related to the expansion of the fish processing industry, as well as privatization processes that Iceland commenced in the early 1990s, along with the free market reforms. The migration in the 1990s was mostly driven by the fish processing. With big travelers, the fish processing became less seasonal occupation. Consequently, the fish processing faced considerable labor shortages, which turned employers to seek more extensively for workers abroad. And from the beginning of the 1990s, groups of workers, mostly from Poland, began to come to Iceland. Initially, migration was mostly based on the informal recruitment, with those already in Iceland arranging work for next workers. Poles, like other citizens outside the European Union arriving to work in Iceland, needed to have a work permit, which was issued to the employers, often for half a year or 1 year. The vast majority of people at the time was directly hired by the companies, which clearly gave them some degree of security. While some were staying for a short time, others tended to prolong their stay, even bringing their families and planning for longer residency. Gradually, Poles earned a reputation of good and diligent workers and started to be employed in more variety of jobs, such as cleaning, care, elderly, in hotels and restaurants, so in jobs that can be defined as low-skilled. They were doing low-skilled jobs, but not all of them were low-skilled workers. During the economic boom, which was very much pronounced by the boom in the construction, majority of Poles were coming to work in the building industry. This also coincided with the expansion of the European Union and with Iceland opening the labor market that citizens of new member states, for the citizens of the new member states in May 2006. At that time, we could observe a growth in importance of recruitment agencies that were actively seeking for workers in Poland or in other countries. As you can see on the graph, the migration at the time increased, and the inflow of foreign citizens compared to the local population was extensive, even if it was smaller in absolute numbers comparing with other countries. The brisk inflow was interrupted by the financial crisis at the end of 2008, which considerably affected construction industry. Many migrant workers, including Poles, lost their jobs and moved from Iceland, but some of those eligible for unemployment benefits chose to stay, especially that they did not have necessarily any better options in the home countries. The unemployment rate reached about 20% among foreign citizens. In the last years, migration became quite swift again, driven not only by the restored construction industry, but also tourist industry.
Consequently, I mean, like you see in 2018, the total Icelandic population was about 350,000, with migrants accounting to 45 or 43, a little bit more than 33,000, which is 13% of Icelandic population. And when you include a second generation, it's already about 5,000. If you look at the composition of migrant population, the majority comes from Europe, with Poles being the largest migrant population in Iceland, making about 38% of all immigrants and 4% of the total Icelandic population. And foreign citizens made about 10% of the total Icelandic labor force. But it differs according to sectors, and for example, as you could hear yesterday, as authorities mentioned, they make 1/3 of the workforce in tourism. The important change that can be observed in the recent migration is increase of the different form of what could be called atypical employment, and it often referred as precarious work. Increasing number of workers are hired by temporary work agencies or coming as posted workers working for subcontracting companies registered abroad. And just to show you the glimpse how it increased after the crisis. This is the workers employed by temporary work agencies and number of posted workers. This in itself does not have to indicate worse working conditions, but since it is more difficult to regulate and control, it seems to be more prone to different kinds of mistreatments. In general, Icelandic Federation of Labor reports increase of unfair contact towards foreign workers, and this includes tax evasion, salary theft, semi-formal or informal work relations. Despite majority of workers are part of the intra-European Union labor mobility, they are also vulnerable to such practices. The complex structure of companies make it difficult to execute responsibility, and there are no de facto penalties for deceitful employers. Obviously, not all companies are mistreating foreign workers, but it's important to underline that such misconduct not only affects foreign workers, but the labor market in general, and puts more competition to companies that treat their workers fairly. And now I'm just, this is the combination of pictures that comes from the campaign of one of the trade unions. It's a trade union for low-skilled workers that has about half of the members of foreign origin. And the pictures come with the stories. So the one purpose of this campaign was to bring the human face to the foreign labor workforce, but also to show foreign workers along with Icelandic workers in low-skilled jobs. Foreign workers are largely arriving motivated by the financial gain and financial value of the work in comparison to their home countries rather than in comparison with the native population in the receiving state. They often intend to stay only temporarily, and so they are ready to trade off work security and social position for anticipated economic improvement. This so-called double frame of reference is what employers often rely on recruiting foreign workers. Furthermore, some employers may take advantage of lack of insufficient information migrants have about the local labor markets and rights they have. Thus, accessible and transparent information is crucial to create the fair relation on the labor market, not only to avoid exploitation of the foreign workers, but also not to juxtapose the position of the local labor. One of the measurements undertaken by the labor organization, like trade unions, was to launch large information campaigns
and inform migrant workers about their rights. However, it is also important to acknowledge that migrants are often not in the position to claim their rights. Partly likely those hired by staffing agencies or subcontracting companies due to multiple dependency in relation to their employers. For example, employers providing not only job but also accommodation. But also because they want to secure continuity of their employment, which may be exploitative but still may be perceived in terms of opportunity for foreign workers deprived from better options in their sending countries. Extensive recruitment of migrants in low-skilled services and only low-paid jobs make these jobs increasingly associated with migrants' jobs, and hence it reinforces the need for labor migration. As the salaries, working conditions, as well the social value of these occupations becomes hardly acceptable for natives. Concentration of migrants in low-paid jobs in the bottom of the social ladder pose danger for discrimination and exclusion. Job polarization and ethnic segmentation of the labor market tends to be reflected in the society at large, with migrants increasingly forming what Pavel referred as new Victorian servant class, or Guy Standing is talking about new precariat. Another challenge is for the integration policies and how they can accommodate and address needs of highly mobile population that migrants work and stand to be. For instance, in the survey that was done among Polish migrants in the capital area in 2010, more than 40% said that they would move away from Iceland at some point, though it's placed in undefined future. Currently, Icelanders are overall positive towards foreign workers, but like Minister Thordis Kolbrun has noticed yesterday, it may change when the economy stops doing as well as it's doing now. And just to conclude, the transnational labor market became already a fact, and it is difficult to contest it as such. It is less a question of if, but rather how. Labor mobility is often perceived as necessary for economy, and indeed may be profitable and beneficial in this respect, but also entails social challenges, which is important to bear in mind. It is thus important to secure equal working conditions for migrant workers to diminish possible negative social impact. Thank you very much. Thank you very much, Anna. That was a very interesting insight in the Icelandic labor market, I think myself at least. And I'm looking forward to the discussion. Vores næste taler er Bodil Kleist Schierbæk fra IMAK, Grønlands Lærerforening. Og Bodil, hun er uddannet skolelærer og har også sin daglig gang i folkeskolen. Hun er her i dag som bestyrelsesmedlem af IMAK, men det er jo vigtigt at huske, at hun faktisk er en af hvad siger man på dansk? Praktiker derude? Nej. en af dem, som arbejder med det i praksis. Så det glæder jeg også til at høre noget om planer for folkeskolen, og især løsninger på de problemer, vi har snakket om her til formiddag. Værsgo, Bodil. Tak. Quyna. Politikerit qinikkat ataqqinartut tikeraat susasaqartu tamassi TV koraatiukkullu isiginnaartut tusarnaartullu tikilluaritsi imak iliniartume qatuarfiannersu kattuffiat maanga siunisapillungu uqallinnermi aggersarneqarsimingat taquyavugut атеқарпунга Bodil Kleist Schierbæk меқатуарфиани илиниартитсуунга педагогиссукулукиими маастерисут илиниаақарсималлунга мааннаккуллу кандидатингорниарлунга илиниаққиссаллунга имаккими сиулерсуисунут нуумми илиниартитсисунит қинингаавунга оқаасеқарнинни ерсеққисалаассаваqa имаккисиннерлугу аама укиорпассуорни илиниартитсутут аторфеқарсиманера тунулиақутақаллугу пеқатаанера Atuarfeqarnermi
Aqissueqqinneq aamalu siuarsaanermik suliaqarneq. Imakkiptungaanniik suliap ingerlanneqarneqa naammanginarsimangilaq. Imakki kii peqatigalu naalakkersuusumut saaffinginnikkamik aatsaat referensigruppimut peqataalerpoq. Akissu tassaavoq suliamik suliaqartut projektgruppini suleqataapput. Suliami suliaqartut 99% imakkip sullippai. Imakki isumaqarpoq naminersorlutik oqartussani atorfilittat projektgruppit suliaannut aqutsivallartut. Ernumassutigaarput aaqqissueqqinneqqanuq iluseqassanersoq aaliangiunneqareersimassappat aaqqissueqqinneq ilusimigut taamaallaat аллангутеқассасоқ имарисамигулли аллангуинани projektgruppit rapportiliaat atuarluung malunnerpoq meeqqa atuarfiata ulluinnaanik naammattumik ilisimasaqanngitsut suliarisimagaat iluaqutaangilaq isikkua kisiat аллангуссаппат projektgruppip suliaasa takutippaat iinsanitsi atorlugu atuartitsinerit annertuumik siunertaasut ullumikku iinsanitsit ajortikulaneri tamatta ilisamavagut sumifinnili tamanni iinsanitsip atorniarneqa asiingitsupilussuuvoq aaqqisutissat siunnersuutigerusupparput naalakkersuusut siulittaasuannut Kim Kilsinnimut isumaqarunik meeqa atuarfiat iliniaaqarneq salliutinneqassasoq taava naalakkersuisuusup taamaallaat iliniaaqarneq akissussaafigissagaa tassunga peqqutigaarput iliniartitaanermut naalakkersuusup qanimu uqaluqatigisinnaasangиннера naalakkersuusup angalalaruussua peqqutaalluni aaqqisutissat pisut ilaat qannoq iliuseqarfiineqartariaqarput ukiu arlallit utaqqisinnaagilagut takusarpagut inatsisartuni ilaasortat siunnersuutaat aaqqissueqqinnermut innersuuneqaannartartut assersuutigalugu pingitsuuran pisortatut illiaaqarneq oqaatsinik atuartitsineq faagitnuntaat ilaalu ilangullugit tamakku ukiuni arlalinni utaqqisinnaagilagut meeqqa atuarfianna pisortat taarseqaattut pisortat atorfinitsinneqaraangamik pisortatut sakkussanik tunineqarneq ajorput pisortat nutaat sulisitsisuminnik suminginnarneqarput tamanna atuarfinni angajoqqaallu ilaannik toqqisismayunnaartitsivoq kingunerivaa suliffimmi tarnikkut atungassaratitat ajorluinnarnerannik atorfinni pisortat atuarfinni pisortat makkua eqqarsaatigisussaavaat sullittussaavaat kommunalbestyrelsimi ilaasortat atuarfinni atorfillit angajoqqaat kiisalu atuartut pisortatut ilinniangaqarnerat meeqat atuarfianni pisortaanissamut nileqqussarneqassaaq atuarfim pisortap sulinera allami pisortatut sulinermut assersuneqarsinnaangilaq namminersortuni sulisitsisup imaluunniit aksiaselskaapini namminersortuni sulisitsisup pisortatik ataavartumik pisortatut ilinniangaqarnissaat isumagisarpaat maannaku meeqa atuarfiat unaminartorpassuaqarpoq alloriarfinni agguataarineq atuarfimmi atuarfiit pingassut atuartullu ilinniartitsui taarseqartut ilinniartitsisufaagini pinginnaasaqarfiingisaminni atuartitsariaqarput ilinniartissut piginnaasaat atorluarneqangillat alloriarfinnut pituttugaagamik aaqqisutissat atuarfimmi alloriarfiit
Hau. Ana. Inatsisitikut ilaatigut аллангуисариақарнеқ аллориарфиит аторуннаарсиллугит классидеерерит атуартут атуарнера тамаат атуартиссиннаавай малиннаавингисиннаавай атуартунут тоққиссисиманарнэрмик кигунеқартумик илинниартитсут линиафаагиминни атуартитсиссаппут атуарфимми аллориарфеқангитсуми илинниартитсут фаагини пигиннаасақарфимминни атуартитсиссаппут фаагит аама налилиинерит фааги ассигингитсут амерлаваллаат укиумут тимерисат икиттут фаагит итинерусуми пулаффигиниссаанник периарфис фиссиингитсут тринтестит аторфиссаминнут аторнеқангитсут фаагит мисилитсиффиусут илинниаққиннерми аторнеқарсинаангитсут аллориарфинни фаагини аалиангерсимасун мисиситсиннери тассааппут мааннаккорпиақ атуартуп киллиффианик такутитсисут атаатсуми исигалугу атуартуп тамаккиисумик пигиннаасааник такутитсингитсут фааги аама наллилиинерит атуарфиммут исериартуарнэрми фаагит саккусақарфиусут тассаасут оqaатит математиккилу qitiusumik tiimerisassat aaliangerneqarlutik inaaruutaasumik misilitsineri taamaallaat oqaatsini matematikkimi fysikkimilu trintestet taarseneqassaput ataavartumik misileraanермик maannakkut atorneqarsinnaasut kommunalbestyrelsit biomassaminnik aaliagiisarput faagitsuut qannoq annertutigisumik annikitsingisumillu atuartitsutiineqarnissaat tiimit oqartussaniit aaliangerneqartassangaluarput klassimi faagit amerlassusaat klassimi atuaqatigit amerlavallaarput maannakku imaappoq atuarneq aallartippat annerpaamik atuaqatigi sassutsuuvit atuartu ataaserpiffisaqarfiineqangilaq аамматтаақ атуарту амерласуут инуниарнэрмиккут ajornartorsuuteqartuupput илинниартитсисуп аамма исумагинниагассагаи аллангуинеқ мааннаккут писариақарпоқ амерланерпаавик атуақатиги аттанит атуартумут илуақутаангилақ атуақатиги аттанит синнерлугут амерлассусеқарпата нуна тамаккерлугу аггуақатигисиннерат 17,5 атуақатигит аггуатаарнерат атуартут ааллаавигалугит раани аакки ааллаавигинагу таматсигут атуарфеқарнэрму аллафеқарфимми классими атуартут qassiunissaat аалиангернеқартарпоқ атуақатигит писариақартитсут qassiunersut апеққутаатиннагу илинниартитсисут илинниартитсуссаалеқиннеқ аннортисиарторпоқ сулиат илунгерсунарсиарторпут сулиат илунгерсунарсиарторпут илинниартитсорнгорлаат алламик сулуффиттаартарпут укиорпассуарни илинниартисуусимасут сиоққутситсиллутик сораарнингуяартарпут сулиат илунгерсунарнери пеққутааллутик сулисиннаасут икиннерулерпут сулеқерсут сулинерулерпут илинниартитсут фаагини пигиннаасақарфиингисаминни атуартитсисарпут классими илинниартитсут икиппаллаарпут атуартуну иммиккут писариақартитсунут суллисисуссат пиккориссарнерит илинниаққиннериллу налеққуттут амигаатааппут илинниартитсисут аллангуини массаккут писариақарпоқ аллангуутиссатут сиуннерсуутит пивиусунгортинеқарпата илинниартитсут сулинераннут питсаасумик кигунеқассаақ
faagini ilinniartitsussaaleqiffiusuni pikkorassarnerat ilinniaqqinnerillu naleqquttut maannakut siunnersortit misilitsitsi sutinik politiikerinullu sullissipput siunnersortit atuarfinni ikiuillutik siunnersuisariaqarput meqaatuarfiat kommunimi imaluni namanersortuni imak isumaqarpu meqaatuarfiaqitiusumik aqunneqassasoq kommunit massakkut aqutsinerat amingarmat nukiit namanersorluti uqartussanu utertineqartariaqarput qitiusumik aqutsinerup malitsigissavaa kalaallinuna tamakkerlungu atuartut assigiyaarnerusumik atuartinneqartalernerat meeqa atuarfiannik nakkutilliisussamik aammalu ulluinnarni siunnersuisinnaasumik pilersittisoqartariaqarpoq taamaasiornikut ilinniartitisut taarsaqarpallaarunnaassapпут isorliunerusuni ilinniartitisunik ilinniarsimasunik ornigarnaqarnerulissapпут ilinniartitisунут atuarfimmilu aqutsisunut kaammattuineq meeqaatuarfiat ilinniartitissullu inuaqatigiinnit isigineqarnerat nuannersuinnaangitsu pilussuuvoq ajortu tamarmi meeqa atuarfiata pisusutigisarpai tamanna ilinniartissut atuarfimmilu pisortat ulluunnaarni sulinerannut sunnuiteqartu pilussuusarpoq ilinniartitissuuneq nuannaartunartunngorteqqittariaqarparput meeqaatuarfiat tassaawoq naminersuluvinnissamut tungaviliisussaq maannakkorpiaqqanoq iliuseqartariaqarpoq iliuseqartariaqarpussi qoinaq Tak for det, Bodil. Tak for at give os nogle mere konkrete bud på, hvad der skal ske. Tak for, at du giver os nogle konkrete bud på, hvad der skulle ske med folkeskolen. Nu vil jeg gerne bede dig til at blive her, og Carsten også til at komme op, så vi kan have vores paneldiskussion. Dem af jer, som gerne vil stille nogle spørgsmål, jeg vil gerne bede om at signalere det til mig, så dirigerer jeg mikrofonerne hernede i salen. Jeg skal nok prøve at holde øje med jer og række en finger op, så skal jeg nok tage fat i jer. Ja. Tak, Carsten. Til at starte med har jeg et spørgsmål, og den er både til Bodil og Carsten. Vi har hørt rigtig meget om det der med kurser, det der med opkvalificering. Nu har vi hørt om det i forhold til skolelærerne, vi har hørt i forhold til lederne og skolelederne. Vi har hørt, at virksomhederne har brug for mere kvalificeret personale. Men jeg er egentlig meget interesseret i konkret, hvordan gør vi det? Når jeg snakker med virksomhederne, og det gør jeg i min egen forskning, så fortæller de mig, at det er rigtig, rigtig svært at tilbyde kurser, især når man ikke er placeret i Nuuk. Det er svært på grund af sprog, det er svært på grund af geografien, det er svært, fordi ingen har penge til kurser. Det er svært, fordi der faktisk ikke er rigtig mange derude, som kan tilbyde de kurser på det sprog, som det skal foregå. Så Bodil eller Carsten, har I et bud på, hvordan vi kan blive mere konkret i at tilbyde de kurser, som den opkvalificering, som der er brug for? Hallo? Det vil sige, at vi kan have udfordringer med sprog i forhold til afholdelse af kurser. Det kan være en udfordring. Men der, hvor vi har den største udfordring nu og her, det er, at det vi kalder AMA-midlerne, altså det vil sige kurser til efteruddannelse af de faglærte, den er blevet reduceret rigtig meget, den konto, og der er begrænsninger på, hvad vi kan udbyde af kurser med tilskud. Altså, der får man betalt rejse og ophold for dem, der kommer ude fra kysten. Og det er en kæmpe udfordring for os på efteruddannelseskurser på erhvervsuddannelsesområdet. Men er der nogle løsninger på det? Vi udnytter de penge, der er jo, så må vi så forsøge på, om vi kan få politikerne til at give os lidt flere. Der er røget rigtig mange penge fra det der her AMA-kurser over til PKU. PKU det er en anden model, altså det er mere rettet mod de ufaglærte.
Så de har faktisk rigtig mange penge. Og der vil jeg sige, at der er nogle af de penge, de bliver brugt på alt muligt andet end selve efteruddannelse. Så hvis vi havde flere penge, så var der mere efteruddannelse, så havde vi løst problemet. Ja, på de faglærte områder, ja. Det vil det være. Idiniartitsut pikkorisartarnerat idiniaqittarnerallutaanna idiniartitsunik pileringinaqartoruissuuvoq kisia pissutimasakku imaapusoorluqinnuteqarniaqaanni taava taanna qinnuteqarfimmut igerlasarpoq qinnuteqarfimmingaanniik atuarfiup pisortaanu ingerlasarpoq atuarfiup pisortaata taanna ilalersunngippangu tassunga unissaaq tassangaanni forvaltningimut ingerlasarpoq forvaltningimilu tassani kisaatingineqarngippat akuerneqarngippat idinniartitsut koorsusernissaat imaluunniit idinniaqqinnissaat ajornartu pileruissuuvoq pissutiullumigu taamappun. Ja. Tak for det, Bodil. Vi har et spørgsmål her i salen, den første. Sig lige, hvor du kommer fra til at starte med. Hallo, ja. Jeg hedder Kirsten Mærsk, og jeg er direktør i Det Grønlandske Hus i Odense. Og vi modtager hvert år mange efterskoleelever, for eksempel også studerende. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at deres danskkundskaber de er blevet dårligere og dårligere. Og det vi ser, det er, at vi bliver spurgt af efterskolelærerne, jamen har de ikke dansk i folkeskolen? Jo, det har de. Men jeg vil gerne høre, fordi om det er engelsk eller dansk, det vil jeg ikke tage stilling til, men det, hvad man tænker med den udvikling omkring, at vi kan i hvert fald se, at de klarer sig langt bedre, dem der kan dansk. Er den på? Har du hørt? Så. Det er qallunatortitsinner taanna meeqaatuarfiin ingerlaneqartarpoq kisia meeqqaarikkattu uanit eqqaamaneqassaaq ilinniartitsisut sinerisamittut atuarfeqarfini asigingittuni ilaatigut ilinniartu ikippallaarsimagunik qallunaatut atuartitsunik amingaatеqassapпут taava aama ilinniartu qallaatulluni linniafaeqarsimaluum ilinniartungorniarnerminni taava faagini allani tuniorarneqartarput linniafaagiminni atuartitinissaqalua taamaalilluni ajoquserneqarluni taamaattuminguna taanna eqqaanginga ilinniartitsisut linniafaagiminni atuartitsisuuppata aamma soorlu qallunaa oqaasiinik ilinniartitsut immikkun ilinniarsimasut linniafaaeqartut taakkua pitsaanerusumik atornaqassangaluarput. Det var et spørgsmål i række 6. Ja. Jeg hedder Maja Motsfeldt Hår fra TUC Management. Imakkimut apaqqutingerusullungu ukupiumasaqaaterpassuasi naatorsuutingivaran naalakkersuisun immaingerlateqinneqarersimassasut imalun aattaat saqqummiunneqarpat kisia unaana apaqqutingerusullungu naalakkersuisullu ilissilu akornassinni suleqatingiinnersi imalun attaveqaqatingiinnersi qanorippa ila suleqatingiilluartariaqassangassi attaveqatingiinnersilu unneqqarissumik ataqqatingiinnermilli imaqartariaqarmat qanori illi isummanni taanna suleqatingiinnersi imalun attaveqaqatingiinnersi qanorippa. Rønne bequternut, og tak for dit spørgsmål forresten. 2015 evalueringsrapport til Dantakkummat imakki sinnerlugu massakkuakissanga imakkimingaanni arlaleriarlut allangaqarlutillu oqaasoqaasiortarnikup oqaloqatiinnikkusullutit ukiuni arlan 2017 2018 milu taanna naliliinerpillugu saafinginnittaraluarpu kisian oqaqernittu aamma uanni attaveqarniarneq ilinniartitaanernut naalakkersuisunut ajornakkusortoruissuut ilinniartitaan naalakkersuisup pisussaaffi arlaqartaramik taamaattumit toqqaannartumik attaveqarneq attavingisaqarniarneq ajornakkusortoruissuart imakkimingaanniik uunalilerparput
тааматтуми амаатсаангуақ уqaatigivara арлаатигут питсангорсааса сагутта нунатсинни атуарфеқарни пиллугу наалаккерсуисут сиулитаасун суанут уqaatigaара илиниаақарнэрми наалаккерсуисми атаасииннармик пеқартариақарпугу таассума акисуссааффи аллат илангуннагит паасинарпа. Et kort kommentar, ja. Hvis du holdt den kort. Og så havde vi et spørgsmål ellers i række 5. Meget kort. Unaanam apaqutiнгanu illi isumanni suleqatingiinnerseqanorippa atavaqatingiinnerseqanorippa ila uani piumaqa saqaaterpassui saqqummiuppasi kisia illi isumanni qanu inger neriuteqarpa suleqatingiinnissarsi Soorlim neriuteqartuannarfugu suleqatigiinnissatsinнут uanamin ulluunarn iliniartit sulisuullunga toqqaannartumik naalakkersuusu takungisaannarparput kisia imakkisinnerlugu uqaasaqassaguma imakkimingaanni aamma attaveqarniarneq uqaloqatseqarniarneq ajornakkusortoruussuuq ajoraluartumik. Jeg hedder Poul Klitgaard og er fra Selvstyrets Uddannelsesdepartement. Tak for nogle udmærkede indslag. Det er ikke så meget et spørgsmål, det er i virkeligheden mere en konstatering af, at en lang række af de ønsker, som du, Bodil, kommer med, er ikke nye for os, heldigvis kan man sige. Både I og andre, altså I EMAG og andre interessenter har i forskellige sammenhæng i forbindelse med det udviklingsarbejde, som er i gang, været dygtige til at fremføre dem på nogle forskellige måder. Og jeg kan da sige, at både hvad angår punktet omkring ledelse og omkring lærernes arbejde, omkring trin og fag, samt den sidste ting, du nævnte, nemlig hvor skal folkeskolen placeres? Skal det være et nationalt anliggende eller et lokalt anliggende? Det er alt sammen noget, som indgår i arbejdet. Så det ser jeg egentlig meget fortrøstningsfuldt på, at de ønsker, som du på vegne af EMAG fremfører der, at de bliver en del af det fremadrettede arbejde. Så tak for det. Tak skal du have, Poul. Vi ser rigtig frem til det, du siger. Grønner. Ja. My first question is for Anna. Thank you for the presentation. Yep. I'm asking in English. Thank you for the presentation. It was very interesting to hear about the conditions in Iceland in regards to labor immigration. I was just wondering if you could say something about whether Iceland then has a policy on integration, because that is one thing we don't have in Greenland. We have all the debates and sometimes very lively and rough debates on whether people like or not like immigration, also in regards to work, labor force. But we never really get to the point where we actually then talk about what would our integration policy be. There's more this fear of what will happen if many more than today people come from outside to work in Greenland. And in my opinion, we lack the debate on integration, which can, of course, be a tool for Greenland to have some control in different ways. So do you have that in Iceland? And it would be interesting to hear also Carsten's view on that in regards to Greenland, if GE has any view on the issue of integration and policy on that regard. Der var Imak Gemun. Tässä tänä ilmoittoruussuuna sorigiga atuartorparuussui inuliarnermikkut aornartorsiutillit atuarfinniittut aamma kisittiseqiviaannarlugit
кингуассиутитигу аторнерлугаасимасут имма илақутариинни писсакиннернеерсут инуниарнэрмик ассугингтутигут унаммиллернартуник ангерларсимаффинни минни атугақартут атуартуутигут амерласимассаппут нунатсинни илиссилу илинниартису тассааллуси уллуп ингерланерани тими амерланерпаат меэрартатсинник тасами уллуиннарни такусақартартут уллуиннарнилу наёртарлугит сунатаава илиусерисариақагар тиккуарсинаависиук исумагининнеру тунгаатигут атуарфеқарфиммингаани илиусеринеқартариақарт ималун политиккиккут илиусеринеқартариақарто аернарторсиутигисатта илай аама укуугамик сулиффеқарфи ималун сулиассақарфи тааккуа акорнанни тас илинниартитаанер исумагинниннер пеққинниссақарфик илаалу илангуллуит таакку акорнан сулеқатигиинниарнерит питтаангиннамик нунатсинни уангалу аама иллит уани саққуммиуса тассалу илинниартитаанермут наалаккерсуутеқарфим сулеқатигиинниарнер илаанни арторнарсиннаасартоқ илалерниарпара каноруната илиорниккут исумагиннинникку сулиассартаа меэққаллу исумагиннинниккут арлаатигу исумассорнерунеқартариақартут илиссисиуннэрсуутеқарфи фигисиннаагиси Anna. Anna, please go ahead. So, does it work? Okay. Actually, this is a very interesting question, and thank you for bringing it up, because I would say there is no consistent kind of large-scale policy, and it came very late. It focused mostly on language. I mean, one of the reasons why it was not formed earlier, I think it's exactly this idea I was talking about, that migrants are just flexible, mobile labor force. I mean, they come when there is economic growth, they will work and they will live. And so I think Iceland was not sort of thinking ahead to form a policy, and now it's more like some kind of ad hoc approaches. I mean, comes some problem, so let's fix it. And the big focus is always talking about the language, that it's the key for integration, but like there is not enough financial support. And even now, it was just very recently in the news that with the survey that was done with migrants, they are not happy with the language courses. I think the 60% was saying that they don't have a good level. And especially in the countryside, which is a lot of migrants there, because they go to also to, like I was saying, I mean, there is now a lot of migration to the capital, but there are still ongoing migration to the fish processing plants. So it is located in the regions, and they teach only on the basic level. So people, they don't get like the second level of Icelandic or whatever. So there is a lot of things to do, and it always comes up. Also the impact on the schools. There is more and more schools with foreign pupils. There is no sort of prepared how to deal with this, and it's usually just the municipalities that are working on those issues, or the schools that are finding out somehow how to do it. So I think that it's still lacking like comprehensive integration policy. So thank you for this question. Carsten, har du nogen kommentar på det? Ja, altså jeg synes generelt befolkningen er rigtig god til at integrere udefra kommende, så det er i hvert fald den første del af det, som jeg synes, at den del, den har vi meget af, og jeg skal ikke kunne sige, om det kan være godt med nogle retningslinjer, men man kan sige, at vores problem i dag er ikke ret stort, altså det er ret få udefra kommende, vi har. Altså, vi så lige før, der var 2.500 fra Danmark, og så var der 400-500 andre steder fra, så det er jo et lille problem, vi har i dag. Men jeg vil ikke have noget imod, at der var nogle retningslinjer for integration. Det kunne være fint nok, synes jeg. Altså, og netop med henblik på, at vi måske skal have flere udefra kommende ind, så kan det måske være en god idé. Tak, Carsten. Bodil? Sara Røna Bequternun. Ilumorfutit taanna ulluinnersuutigisoriussuarp uvagut atuartut immikkupisariaqartit isut angerlarsimafimmini arlaatigut ajornartorsiutillit tassa uvagut pisussaatitaavugu ilinniartitsutut oonaratsiinissarput atuartitagut
атуартарп ajornartorsiorpat imaluni арлаатигуу малугисақарутта арлааник ajornartorsuutеқартоққартоқуанарту уусусиалеруакиваақарфунга атуарфитсини тассунга иннерсууттарпарпут таатассангаанник аггерсаасарпугут имат коммунимингаанник таакку илақутаритаакку сусиалеруакивариат кисианни тассунга униттарпоқ тусаққинниаерпагут аггерсааққингиккутта илаатигут quleriarluta 15neriarluta meeqaq imalun qatangutigiit arlallit uunaqatningimmik ningiorpu ilagalugu skuulileder peqatigalugu sosialrådgiver peqatigalugu nassiussiuartaraluarpugut kisianni tusangaqarniajorpugut tassa taanna erloqinartuga uagu ullunerni atuartitsinitsinni atuartut ikiungassaraluagut ajorsiartuunnartu atukkammikkut erloqiartuunnartu isinginnaartarpagut atuartu taamatut ajornartorsiutilik qanuorlilluni ilikkangaqassagammi perlilerluni takkuppu imaluna angerlarsimaffi ajornartorsiuti imalunnamini inut ajornartorsiutini pillungit ikiorserneqanngippat ilaqutari ikiorserneqanggippata ingerlariaqqissinnaangilagut taamattumik taannasi uagut una piimasoruissuungaluarpu atuarfik toqqaannartumik immikkut kommunimiluunniit immikku issiasunik atuarfinnut attavilimmik sosialrådgiverinik suleqataqarnissaa nalungilara aap inunni isumanginnittunik aamma amingaatini ulikkaarluta taamaapu kisianni meeqartagut atuartuutigut ikiortariaqarpagut erloqivugut kisi ikiorsinnaangilagut. Tak, Bodil. Nu har vi Bent Olsen først, så Helene Bertelsen, og så var der et spørgsmål derovre i salen. Hallo, ja. Bent Olsen marsioner med din nærfemmingaanit. Sylsom Karsten og Berisjoga, der var det med retorfendungistraterne og Berisjoga. Karsten qartorpat lammingaasulisussen aggertitsinarnis ernaalsitariaqaripput kian ippassaaqqi partisiuttuimaaniimata oqaartuutigineqarpoq suliffissaaleqisut aam illamminertaqqummiuppat atnornermissaaniit taawul partisiuttui oqaartorlutik taakkusaniatsigut 2000 ortornerut nalunarsorneqangittut kiasuliffeqangittut tasimaapoq 4000 tungaanut kalaallunaani suliffisaqangittut oqaartuutigineqarpoq ippassaq naaragaafeqatigineer iluani sulisartut nikittarnissaai soortsaulimiormi ullaartusarparput sulisussaaleqisoruussuut uufauleertini tunniitiinarfiigatsiin nunaqqatigut taamaatim awataaningaaniittikisitsariaqalerta ilikkarsiikusukkunnaaratsig sulinissaat karstim tana peqqatiorsuppaa taamat taawa meqatuarfian tungatillu ullaaq paisuarput itinnaarti taanarmut aningaasarparparpassuingo atorparput taamaattumillu aningaasitigut aernartorsuuteqartissaagi kaluarpuut ikiorsiistungaatigut taamaamat arlaatigut nammin aam qiviarsinnaanissaq tassani sunaak iluarsinissaalut innersiistiginarpoq immaqa atuarfeqarfi ammerlavallarpat immaqaluunin ilinnaarsimasaq amigartoq tunniuneqartoq ilissinni naamangittoq tunniuneqartarnersoq taan aamnalilersortariaqaq pasipparsi Med hensyn til rekruttering af arbejdskraft, jeg vil sige, jeg synes ikke, at vi skal give op over for de der 1800 eller 2000, der så går rundt, og de der, som vi kalder dem, de der ligger ude i skyggen, dem der ikke engang bliver registreret, dem må man jo prøve at få fat i. Og det er jo lidt med de majoriakker, hvordan kan de komme ud og få fat i de folk der, som der ikke engang bliver registreret. Specielt den der unge målgruppe der, 16-18-årige, der går ud fra folkeskolen af, de kan ikke få understøttelse, de går ikke op og får stemplet, de bliver ikke registreret nogen steder. Der er en gruppe der på en 600-700, og dem skulle vi gerne have fat i. Men det mener, det er en majoriakopgave, at der kommer ud og få fat i dem. Med hensyn til, at hvad vi skal gøre ved de der 1800, som vi har, der er ledige, der kan man sige, der er jo en ting, der er sikkert, vores virksomhed kan ikke få arbejdskraft. Det kan godt være, at vi har nogle ledige, men de er ikke klar til at arbejde. Og jeg kender det fra Sermersooq Kommune. De har ligget på 400 ledige, de er nede på 300 ledige nu.
Og den gruppe, som står til rådighed for arbejdsmarkedet, den ligger på mellem 40 og 50. Og det er dem, der sådan skifter. De andre, der er registreret ledige, de er ikke arbejdsmarkedsparate. Og der skal selvfølgelig gøres en indsats for at gøre dem arbejdsmarkedsparate. Men det er svært for virksomhederne at gøre det, og det mener, det må være en offentlig opgave, at der kommer ind. Vi går gerne ind i nogle trainee-forløb og nogle andre ting, hvis man bare har en stabil arbejdskraft. Vi ved, hvornår de er der. Der er virksomheder her i Nuuk, som har lavet ordninger med revalidenter, hvor de kan komme, bare de ved, at de er der de der 2 timer om dagen, eller 3 timer, hvad de nu kan arbejde, så er det fint. Bare det er stabilt. Så jeg synes, der skal gøres en indsats, men vi kan ikke gøre det alt det hele fra virksomhedens side. Jeg vil gerne tillade mig at komme med en kommentar til det også fra min egen forskning. Og det er, når jeg spørger virksomhederne om effekterne af at have udfrakommende arbejdskraft indenfor, så siger de også tit, jamen nu har vi faktisk noget råderum til at sende de lokale medarbejdere på videreuddannelse. Fordi når der kun er lokale medarbejdere og for få i forvejen med de forkerte kompetencer eller ikke nok kompetencer, det er svært at sende dem afsted til et kursus, fordi så mangler man endnu mere. Så man skal også huske at perspektivere det nogle gange i nogle forskellige retninger. Så udfrakommende arbejdskraft kan også gavne videreuddannelsen af de lokale. Bare lige en kommentar fra min side. Ja. Vi har faktisk et projekt nede, hvor vi bor. Og for 2 år siden, der var der en brolægger fra Danmark, der var op. Han beskæftigede 3 ufaglærte til at lægge sten. Året efter, der kunne det pågældende firma ikke få en brolægger. De der 3 ufaglærte, de var ikke i beskæftigelse. Bodil? Koina bequtun. Abeqin. Koina. Aninga saqpisudak eqqasatit. Uagut idiniartitsut nalisersuusussaangilagut. Tamanna naalakkersuusut qinikkallu suliassarivai. Vaat aningasalersuutit aningasallutun junneqartartu tamakkua naalakkersuusut isumangisassarivai uunut idiniartitsussaasugut. Isumanginninnermu tungasut suliaqartut suliaqasussaavaat taamattumik aaqqissui atuarfeqarfiup aaqqisoqqinnissaanut immaqa peqatiineqarnerungaluarutta kattuffippu imak uqaloqatiineqarnerungaluaruni qanneruna ingerlaguta pitsaanerussasoq qanneruna ilioruta pitsaanerussasoq immaqa taava ajornartorsiuti ikinnerussangaluarput assorsuutiginnarlugu illisulifiit uanga nalulluinnaqqissaarlutit qanusulinissat qanorlu ingerlariasaqarnissat aaliangersinnaangilara pissuutimassaku taamaapput avataaningaanne qulaaningaanniik atuarfiit pilersaarusiurneqartarput peqataatineqarnata illisulifiqarfippi iluani peqataatineqarna qulaaningaanne qanusulinissa aaliangersorneqaraluarpat aningaassallu taakku atuungassat qanu atornissaa aaliangerneqaraluarpata iluami suliunnangilatsit. Vil du give en kort kommentar, Bent, eller springer du? Hold den kort. Ja, en lille opfordring i hvert fald. Jeg siger inden for rigsfællesskabet i hvert fald. Vi kan sende for eksempel det er et lille samfund, og hvis en person bliver udstødt et eller andet sted og kan ikke få arbejde længere, så kan de sagtens sendes ned til Færøerne og arbejde lidt derinde og indhente nogle erfaringer. På den måde, jeg mener det i hvert fald, at vi har opgivet vores borgere inden for det her rigsfællesskab, sådan så at vi skal også tænke på mobilitet inden for vores egne rigsfællesskab i hvert fald. Om en lille kommentar der. Tak. Helene Bertelsen. Kommunikafsonnersuumi atuarfeqarfimmi niiqqeeqtaama taasarpunga unaana taaniarlugu imalun apequtsingiarlugu puutili eqqartorpatsingu uangut imarki iluani ilaasortaasungut amerlanerpaat imarki iluani ilaasorta atuarfeqarfin sulimmata taatassangaaniik aama takuteriataarpoq atuarfeqarfiit kommunimingaani perlungit naalakkersuusutun yunneqassaso taalu attaanguoqarlutit
имаркисулеқатигинерусуунгуссиу суккутигу таава имма питсаанерусумик илиусеқарлута ангусақассангалуарпугут атуарфеқарфинни сулиангут массаккумут сингуллутингит улаппутигут ассиингитторпассуит кивитсиса нуларпу тамаккерлугу массаккуингерлаппарпут имаангиттоқ iPad project кисиа аторлугу атуартитсиниартугут кисианне эққарсаатингалунги аама меэққат атуарсиннаангиттут нақиссусернеқартартут атуарсиннаангиккаангата атуарфимму илуами исерсиннаангиккаангат аторсиннаангиттут project аққутингалугу тааккуа суллиллутинги аама ааллартиппагут нунарпу тамаккерлугу таамааттуми қарсутииннарнеқарнерпут паасиссагукку илуамик таа нассуяатиссуарма суут аққутиссаа торлуни қарсуллута тунниунниарпиу сулиарпут наминерсорнерлусик оқартуссанут таава Карстен нимут аап нунатсин илинниартитаанертакугутсигу аама тассанииппоқ апеққусернеқартартут наангукуа киууми наамассиллути анисут наангукуа туарфеқарфимми наамассиллутик таммариасаартут тамасса туристилериппут аадисарпут анингаасат сукканерусут тигусиннаасати ааллаавингалугит qanu tamakku naleqartissangilangut inuusuttorsui pisinnaasut kisiannili atuarfimmi anisut maana qanu qassuungut naqissuserneqarlutik atorsinnaangitutut faaulimi kassa atuartitsinerp iluani angusaqangimmata tamanna nunatsinni uangut akissaqartingilarput taama ikitsingaluta eqqarsaatingisariaqarpangut qanortaakkua aamma pattalaassallutingit ikiummatami uangut nunatsinni ingerlariaqqinnissatsinu aamalu akuullutik kisian assoruyussuaq eqqarsariarpunga taamatut atuarfeqarfiit nunarpu tamakkerlungu qarsutiinnarluta inatsiartun tunniuneqassagutta qanortaanna aaqinniarpiu qoina apeqquternu hilina idisimavarpu nalungilarpu amma kommunitaakku tallimat eqqarsaatigisagutsuusernersu kisi eqqarsaatigilagu kommunalbestyrelse atuarfeqarfinnik qannoq annertutigisumik aningaasaliisin sarneri assiingitsupilussupput tassa imaappoq nunarpu tamakkerlugu qiviassagaanni atuarfiit sinerissamittun nunaqarfi ilangullugit qandoq ingerlanerat assigingitsupilussuuvoq aningaasilerneqartarnerallu assiingittupilussuu kommunimingaannik taamat oqarninni unapivarput naalakkersuisup taanna akissaafiilertuuppagu taava kommunit assigimmik assigiiarnerusunik pisariaqartinerat ааслаавигаллугу анигаасалиинеқартали фигинеқарталиссангалуарпут налунгиларпут атуарфеқарфиит атуарфииллу синерissami ассиингитторуйссуп асерфаллассимусу атуарфи амерласооруйссуппут коммунеқарфик семмерсуу киси эққарсаасиинеқарсинаангилақ синерissамит атуарфиппассуит нунеқарфиннииттут ингерланерлуппут анингаасалик амингаатеқарпут таамааттумиун таанна имаккитунгааник илаасортатталутунгаани аама ниллиатигинеқартоқ таамаалиллугу оқаатигигиппут. Et spørgsmål er oppe i salen. Ja. Og den skulle virke? Undskyld. Ja. Okay. Vi venter lige. Karsten, lige kort, ja. Undskyld. Jeg kan ikke svare på det, Helene. Men jeg kan jo se, at der har været igennem årrække, der har været en stigende frekvens, altså en stigende antal på Elise Mardusofik. Der går jeg ud fra, nogle af dem fra GU, de går ud. Jeg var inde og kigge på ledigheden her. Der er faktisk en lille gruppe ledige af GU'er, der kommer ud, men den er ikke specielt stor. Og så hørte jeg i går her fra de danske huse, at dem, der søger dernede, de er faldet med en tredjedel i år. Der kan nå at komme flere, men en tredjedel er de faldet. Normalt ligger den på en 300 et eller andet, og den var nede på 200 nu her i år. Så hvor de bliver af, det ved jeg ikke. Om de så er ude, de må være ude i arbejdsmarkedet et eller andet sted, om de er ude at fiske, eller om de kører taxa, eller hvad de gør, det ved jeg ikke. Ja, det var det, jeg vil sige. Ja. Så passer det jo meget godt med det næste spørgsmål, håber jeg. Ja. Michael Enggaard, jeg er rektor på GUX Nuuk.
Først og fremmest tak for 3 gode oplæg. Jeg synes, der manglede et lag i oplæggene, fordi I alle 3 går ud og fokuserer meget på, hvordan det ser ud lige nu. Jeg synes, der mangler et lag, der hedder noget omkring sammenhængen i hele uddannelsessystemet. Fordi jeg ser egentlig også med stigende bekymring på, at hvor skal vores gymnasieelever, hvor skal vores studenter gå hen og blive uddannet. Jeg synes, jeg oplever, at der er en mangel på kapacitet i de videregående uddannelsessystem, og måske også sådan en tiltagende tendens til, at man gør det sværere for GU'erne at komme ind. Men der tror jeg, man skal huske, at Grønland vel stadig er et meget ungt uddannelsesland, som ud fra den tankegang faktisk gør det rigtig godt. Men jeg synes, det er nogle prioriteringer her, hvor man skal gå ind og sige, jamen man ser og har set i 25-30 år, at man mangler 200 uddannede folkeskolelærere. Vi har fået at vide i det her forår, at vi mangler over 200 uddannede socialrådgivere. Det skyldes måske også nogle af de sociale problemer, der er. Der mangler over 200 uddannede sygeplejersker. Når man går ind og kigger på, hvor mange der årligt starter på de uddannelser, altså de videregående uddannelser, som ligger i Grønland og foregår i Grønland, jamen så er det da underligt, at man kun optager 14 sygeplejerske studerende om året, når man mangler 200. Det synes jeg egentlig er et led i hele uddannelsesdebatten, som mangler. Og det er ikke stilet til nogen, men jeg kunne måske bede Carsten om at overveje i dit bagland, om man skulle prøve at lave en analyse af, hvor er det egentlig, der mangler, og hvad skal der til, hvis man vil løse problemet inden for en kort periode. Og det næste, jeg gerne vil sige, og det bliver så lige det sidste i den her omgang, det er, at den økonomi, der er forbundet med uddannelse i Grønland, er formentlig, det er jo en kæmpe stor del af hele bruttonationalproduktet. Jeg synes, man skal gå ind og kigge på det og kulegrave på, hvad det er, de forskellige uddannelser, de modtager af midler. Bliver pengene brugt der, hvor de har størst effekt? Er der uddannelser, som ikke præsterer det, de bør præstere i forhold til, hvad de koster, og så videre, og så videre. Jeg foreslår 2 kulegravninger. For det første, den totale sammenhængskraft i hele uddannelsessystemet, når man kigger på, hvad samfundet har brug for. Og slutlig, hvad koster det? Og hvad skal det koste? Og hvad har man reelt råd til? Tak. Vil du komme nærmere på noget af det, der er blevet sagt? Jeg kan da godt sige, altså i forhold til, nu kender jeg ikke så meget, vi har jo ikke så mange med sygeplejersker og sådan noget, det er ikke i vores organisation. Men altså, vi lavede jo i november måned, der lavede vi en undersøgelse af, hvad er det for en arbejdskraft, vi mangler, og der er også på uddannelsesniveau. Så den kan du se, der har vi den maltallene stående i, hvad det er for nogle fag, hvad det er, vi mangler. Så det har vi lavet. Så den del har vi. Jeg kan så sige, hvorfor at man ikke optager flere på pædagoger og sådan noget. Jeg ved ikke, jeg tør ikke sige, om det er kapacitetsproblemer. Men jeg kan sige, på handelsskolen nu, hvor jeg er formand for, der kender jeg problemerne. Altså, der har vi kapacitetsproblemer. Vi har kapacitetsproblemer på skolen. Vi kan ikke have flere. Vi har sagt nej til 2 hold AU'er, altså KVU-niveau, altså på mellemlang videregående uddannelse, fordi vi ikke har kapaciteten. Og vi har ikke kollegiekapaciteten her i byen til, at vi kan optage dem. Så der er helt klart, der er kapacitetsudfordringer på skolerne rundt omkring, og vi er i gang med at så lave en undersøgelse på og så sige, hvad kan vi gøre for at få flere elever i gang? Som et alternativ til den der tvangslærlingelov, som man er ved at lave, der kommer vi med et eller andet udspil på og så sige, hvad kan vi gøre som alternativ til det? Noget med at så sige, kan vi omstrukturere uddannelserne, så vi kan få flere igennem? Hvad kan vi gøre? Men det kræver så både skolekapacitet og det kræver kollegiekapacitet. Men vi kommer med noget her på et eller andet tidspunkt i efteråret her, ved at skolen er færdig. Og det er alle brancheskolerne, der kommer med det. Ja. Tak, Carsten. Bodil, kort. Vi har, jeg tror, 4 eller 5 mere i publikum, kort, som tak gerne for vil de spørge. spørgsmål.
qoina apeqqutornut tassunga uasiunersuusiinnersinnaavaraama oqaatigisara uqalungiarama naalakkersuusoqarpik ilinniarnermut atuarpeqarnermullu ataasiusariaqarpoq taassuma sulisunilu ilinniarfiit assigisaalu aaqqissuuteqqissavaat aningaasalisarnerit nakkusigineqassappu tassani naalakkersuusoq atuarpeqarfinnut ilinniaqqinniernullu naalakkersuusoq immikkoortariaqarpoq pissutsit siuvu ааllassapпата. Herren i række 1, ja. Demokratinusta simutlanerta puutilimappequtsaarpunga akissussaaffipillu namersornerlusoortusan tunniunnissa soorna namersornerlus oqartusan tan tunniunnissa qiviasanginati kommunini qanu suleriaasqarnersuut taalu kommunit qanu imminnusulqatiginnersut akissussaaffallumu tunniutiqattaarutigu meqqan iliniagaannaama akongutaassangila ilineartussaum meqqapillu аллангуинисарпу меэкканут нахатаатигу кингунипилоқарниссаа ернуманангила таанна қано qoina pequtinnut isumaqangilaan kingunippilu qassassoq massakku kingunippilugi massakku atuarpeqarnerup taamaapput aaqqissueqqittariaqarpugut naminersortut atuarpeqarfik tiguppassuk аннингаасат коммунину тааккунунга ассиингиттун таллиманнут таакку писариақартитсинерат ааллаавигалугу тунниунеқартассаппут сулеқатигиссаппут наалаккерсуисоқ илинниангақарнерму атуарфеқарнермуллу атаасииннангоруни сулеқатигилиссаваа коммунини атуарфит ассигингитсут намаппа Ja. Unana Benerui akissusaafimi paarsasut ungasilluguni taa qanimusulaqatiinnissa aornarnerulissangиннерсу таамаалиссагули наминерсорнерлусу оqartusanakissaaftunniukkut наминерсортут коммуниллу сулеқатигиссиннааппут аама уи илинниарти сулеқатигинеқарсиннаавугут унгасиппаллаарпут наминерсортут коммуниллу сулеқатигиннерусуунгутта оқалоқатигиннерусуунгутта писсутсит аюнгиннерусангалуарпут писсутси сиуму ааллассангалуарпут. Vi skal lige fortsætte nogle flere spørgsmål. Undskyld. Ja. Jeg hedder Britta Lohmann, og jeg er leder på læreruddannelsen. Så jeg føler mig lidt forpligtet. Kan vi få et andet mikrofon derop? Vi prøver igen. Jeg hedder Britta Lohmann, og jeg er leder på læreruddannelsen, så jeg føler, jeg er lidt forpligtet til at både at stille et spørgsmål, men også at kommentere på nogle af de spørgsmål, som er stillet fra salen. Jeg skal nok komme med spørgsmålet til sidst, og det vil gå primært til Imak. Men i forhold til kurser, det er rigtigt. Vi går lidt væk fra det at holde kurser, fordi vi ved, at det ikke har nogen effekt. Når jeg siger det på den måde, så er det fordi, der måske kommer 1 eller 2 personer fra hver skole. Og det er ikke nok til, at det, de har været på kursus i, kan blive implementeret godt nok. Så det vi gør nu, det er, at vi tager en hel skole, og det er skolen, der definerer det kursus, de gerne vil have. Og det er ikke kun et kursus, det er et aktionslæringsforløb, udviklingsforløb hen over et år, hvor vores undervisere kommer ud og arbejder med lærerne på skolen, som også nogle gange inddrager deres elever. Og det mener vi, det har den største effekt. Der bliver spurgt noget omkring dansk. Det er rigtigt. Vi har haft dansk som dansk. Det vi har fokus på i dag, det er dansk som andet og fremmedsprog. Og det tror vi har en meget større effekt fremadrettet, men det er jo ikke noget, der sker fra den ene dag, eller fra det ene år til det andet. Og det samme gør vi med grønlandsk. Vi skelner mellem grønlandsk på modersmål og som fremmedsprog. Omkring specialpædagogik, der nytter det heller ikke noget kun at have et linjefag specialpædagogik, fordi det skal også implementeres i fagene. Så det er det, vi gør.
Ligesom vi har implementeret sprog i fagene. Selvom du har linjefag i matematik, så skal du også arbejde med sprog. Og det samme gælder også IT-redskaber. Alt skal ind i fagene. Det mener vi har den største... Spørgsmålet? Undskyld. Ja, og det kommer omkring ledelse. Fordi I påpeger selv, hvor vigtig ledelse er. Vi har også gang i diplomuddannelse i ledelse, men vi ved også, hvor mange der falder fra, fordi de magter ikke at bruge den tid, der skal bruges til at tage på en efteruddannelse. Så mit spørgsmål til Imak, det er egentlig også, hvad tænker I om... fordi for at blive skoleleder, så skal du være uddannet folkeskolelærer. Er det rimeligt? Kan man ikke ansætte andre? Kan man skelne mellem pædagogisk leder og administrativ leder? Kan man gøre skolens ledelse, kan man gøre det mere fleksibelt? Bodil, et kort svar, så var der et spørgsmål mere heroppe i salen. Britta. Der går mahluk administration i daglig pædagogisk ledelse. Der til morsin naput. Og der med iså makakpukut. Immi går til der er rangilland. Ja. Brandø. My question is for Anna. My name is Brandø Carlsen and I work at the municipality of Samosag. You were previously asked about whether Iceland has an immigration policy, which you found that Iceland was lacking, but do you have any recommendation for Greenland in terms of immigration policy for migrant workers? Thank you. Well, I didn't say that it's lacking. There is, but I think it's not comprehensive enough and not address all the issues. It always comes a little bit behind things that happen. It's very difficult for me to make an advice for Greenland, but I mean, I hope that in my presentation I was trying to make some points concerning the labor migration, so you can think about how it may actually work here and be prepared. So I mean, one of the points I was trying to say that this one approach about mobile labor, that they will leave and not necessarily stay. It didn't prove so in Iceland in many cases, mostly because, like in case of Poles, I mean, they didn't go back to Poland because they didn't have any promise of better jobs there. So I mean, they were staying. So I mean, it's not like, I mean, we are now so much interconnected that the crisis is usually on the larger scale. It's not affecting only one country. So this is one of the issues. And then I'm saying that people come with the families, which means there are kids born in the Polish families. They need special assistance when they enter the school. And so on, so on. So I mean, there is a lot of impact on the social welfare and the social institutions that need to be prepared. So I mean, like, not make mistake that you think that people will come, make a project, and leave. So this would be one advice. And also what I was saying that if the migration is not polarized, it also kind of may put some stress on society when people are concentrated just in the lower strata doing the low-skilled labor. So I mean, and I think that it poses some challenges that you can consider making your policy. But I understand that you have a need of much more diverse labor from abroad. I mean, educated. So maybe you will not face those issues here. So if it answers the question. Yeah. Thank you, Anja. Jens, kort. Ja, Jens B. Frederiksen. Siårsjåfim nuk sida development simi pisortaana rivunga. Unaana siullammoqaatigilaria siunersuut amerlasuu uani soqutiginartoruyu paam imakkimiit. Kisauna kommunim tungatillugu imakkissaatigia akisussaaffik nuussorneqassaso kommuniniit tauluna mersorne oqartussanut. Tassani oqaatiginarsinnawa maan kommuns qarsermersuumi. Kommuni
andartor som akisusaafim tiusivo oqaanaan NCD pilersitsinnerani sudi atuarfiit assiingittut nutarsarnera taalu amnutaan pilersitsiner ukiorpassuit naminersorn toqartussat akisussaaffigivaa kisa januar aallaqaataan siorna nuusorneqarp kommuninun taamaalinikut kommunit nammin periarfissinneqarluti aam aningaasan tunineqarluti pittaanerissun pilersitsinermun uani aam oqaatigerusuppara qanimutsulias malinaafigisoriuun nikuugakku tassan ilinniartitsisut atuarfim sulisut assingult assorsua akuutinneqarput brugerprogrammin pilersitsinnissamut atuarfinnu taassanut pilersitsileratta aama isumaarpunga assersuutiannuummi Hans Lynge aam ilisimaneqarpo tassan kommunip aam annertorsuam akisussaaffimmi tigusinnikuuor naak nammenersorn oqartussat ukiorpassuit sumiinnaarsimaga atuarfiit soorl aski uskimaani taan assiliaq aama sinerissami ersarittoruussuur inoqarfi ataasiakkaat nutaan pisarnikuup aam ilaanutarterneqarnikuup kisia ataatsimu isigalugu taan ajornartorsiit aaqiviineqangila eqqartorneqartoriuuq qanu iliorlut ilinniartitseriaaseq pissanerso kisia imakki qana anertutigisum aam pingaartippisi atuarfinnutaanik imarin atuarfiit nutartserluit siunissami ilinniartitseriaatsimut naleqquttunik nutaani pilersitsinissaq tassan aam naatorsuutiga iliskissaatigigissi taammaalinikut aam ilinniartissisut atugaai suliffimin pittaanerilern tussaama. Før du svarer, Bodil, der var lige 2 mere, som vi lige tager. Det var her i række 6 og række 5. Hold jer korte. Det har godt nok ikke lige noget med det, vi snakker om lige her nu, men nu stiller jeg spørgsmål alligevel. Maja Motzfeldt Haahr igen. Jeg starter med et spørgsmål til Carsten. Nu er vi blevet enige om alle sammen, at vi har mangel på arbejdskraft og mangel på uddannet arbejdskraft. Hvad for nogle tiltag mener du, der skal til, eller hvad for nogle tiltag har I planer om, eller har gang i omkring fastholdelse af de medarbejdere, vi så har, som vi allerede har fast, som vi allerede har på arbejdspladserne. Dana imam bodid imam ingatlatrisinavara i din hjertetsudarsaran at imellem sudisudarsaran at binavel sarniarut tingu suningun sud at officeratippagut sud idiuserinaqqartariaqarpat ila inuiaqatingin amikisoriussugami sudisunutaanik i din hjertetsinner. Det er dyrt for samfundet, og det er dyrt for virksomhederne og hele tiden at skulle oplære nye medarbejdere. Så hvad skal der til for at fastholde de medarbejdere, vi så har? Ja. Jeg samler lige lidt. Der var lige en mere. Hold da kort. Vi er allerede gået lidt over tiden, men jeg skal prøve at gøre det kort. Jeg hedder Poul Klitgaard, og er stadig ansat i Departementet for Uddannelse. En kort afklaring og en kort opfordring til alle. Afklaringen går på, at jeg kan pludselig sidde med en fornemmelse af, at noget af det, jeg sagde tidligere, får det til at fremstå som om, at det er besluttet, at folkeskoleområdet skal tilbage til selvstyret. Det er på ingen måde min mening at give udtryk for det passer ikke. Det er en del af en diskussion. Der er nogen, der i arbejdet har rejst den diskussion, og så kan man selvfølgelig ikke bare negligere det. Der er mange meninger om det. Flere af dem er kommet til udtryk her, både op fra panelet og fra Helene Bertelsen og andre. Jeg skal gøre opmærksom på, det er et punkt, der bliver diskuteret. Der er bestemt ikke besluttet noget. Og det gælder øvrigt også alle de andre punkter, som jeg gav jer ret i. Så kommer opfordringen. Uanset om man sidder hos Brita eller uddanner lærere, eller om man som ansættelsesmyndighed, enten på kommunalt eller selvstyreregi, har ansvaret for en række ansættelser, eller om man som i MAG er med til at skabe rammerne for underviserne på folkeskoleområdet, så har vi alle sammen et ansvar for ikke at tale jobbet som underviser ned, men faktisk tale det op.
Fordi hvis vi bliver ved med at tale det ned, så er vi sikre på, så er der endnu flere, der enten flygter eller ikke påbegynder et job, efter de har taget en læreruddannelse. Det gælder underviserjobbet for alle ungdomsuddannelsesinstitutionerne, såvel som på folkeskoleområdet. Så jeg vil gerne opfordre alle, også de implicerede i panelet, til at bruge mere tid på at tale underviserjobbet op i det her land, for det har vi brug for. Ja. Tak for kommentaren. Bodil, vil du svare Jens og Maja? Grønne Abdelqusarnen. Jens, at du har fundet den af Mangelsland. At du har fundet psykisk arbejdsmiljø med den rettarter. Så det er noget med, at du har risat i din nær til at gå nænne. Og klimater sup ullumikkud. Der er du med der gugu akkusunne rettarja du masakkud. At du har betalt i duanne. At du har til der saneriatigut. At der er til min nok basuet. Bilerne gåput. Der er som du saneriativ amma. Merkat immikkud bisarja sud amma amerliartu innarlutik. Der er dog i din nærtitsud. Merkan immikkud bisarja sudnik. At du har til sin nasud. Ikke du har ngoput. Der er lidt der makku merkat. Klassen er ingen nasunut. I der til der er rettarpagut. Der at du har til sin nærpul am eller til det sen gilde rettarlune. Der er dumik. At du har visuelt sin navn kusanartunik. Kisi at du har i duani bisutsit. Og i din nærtid så at du har tullu akornet sinni. Bisutsi akrisunne rangipata. Syv altså rundangelagut. Bitasumik ingerlavundangelagut. Vi er nødt til at haste videre, fordi vi skal også rydde salen til den sidste del af konferencen. Carsten, vil du svare hurtigt på fastholdelsestiltag? Ja, det vil jeg godt. Vi som organisation, vi gør nok ikke så meget i forhold til fastholdelse, men jeg vil sige, at de enkelte virksomheder gør en frygtelig masse i forhold til fastholdelse, og nogle virksomheder gør meget i forhold til uddannelse, efteruddannelse, faglig stolthed, være stolt af den virksomhed, man er i. For år tilbage, Royal Greenland havde Royal Academy for os at give dem en faglig stolthed og sige, vi kan noget. Vi har en kæmpe udfordring inden for byggeriet i sådan nogle sider, som vi står i her, hvor det er, at der er så høj beskæftigelse, og man mangler arbejdskraft, og håndværkerne kan gå fra den ene virksomhed til den anden, og så sige, at jeg skal bare have 20 kroner mere i timen, og nogen, jeg hørte de her for lidt siden, at sådan en håndværker kan gå ud og få 300 kroner i timen, bare på almindelig uden akkord, man kan ud og få det. Altså, det er jo, der er det sådan en spiral, og det gør jo, at alting bliver dyrere, hvis vi ikke får lov til at rekruttere det her arbejdskraft her. Så vi får meget mindre for pengene. Alle sammen. Vi bliver fattigere ved det. Men det er virksomhederne selv, der arbejder med fastholdelse. Men virksomhederne kommer også til mig og så siger, at vi har problemer med, kan vi binde medarbejderen, ikke også? Eller hvad kan vi gøre for at fastholde medarbejderen, at de ikke går over til naboen? Så. Vi har desværre ikke tid til flere kommentarer. Vi allerede går over tid, og men vi kunne fortsætte, det kan jeg godt se. Der var også flere, som stadigvæk har rakt hånden op. Jeg beklager. Jeg vil opfordre at række ud til talerne i pausen. Præsentationerne kan findes på GE's hjemmeside efter konferencen, så I kan kigge dem alle sammen igennem, især anbefalingerne fra Island. Og Future Greenlands hjemmeside, undskyld. Og så vil jeg sige tak til jer, der kom. Tak til jer, der stillede op og talte.